sammen. Okay. Jeg hedder mig William, og det er min første video. Det bliver nyt. Okay, jeg så også. Hvis I har set en video med Malle lidt tusind, så er det så også mig. Men altså, ellers i går, så er det min første video. Jeg har også haft en anden bror. Den gik i stykker. Nå. Men lad os tale lidt om den her fald. Fald er rigtig godt. Ikke fuldautomatisk, men hvad det nu ellers hedder våben. Jeg vil anbefale at putte refleks. Nej. For helvede. Ja, det der sigte nu, jeg nu har brugt. Det vil jeg nok sige, I skal putte på. Ellers så er det lidt svært at sigte. Det er faktisk meget svært. Og så skal jeg nok også, når I får det, putte noget sådan at putte select fire på og FNJ, og så gør sådan at du kan hvad det hedder, få 3 attackments. Det vil jeg anbefale jer. Men altså, I må selv om det. Jeg vil bare anbefale jer det. Fordi og til at starte med, så skal jeg nok bare putte det, som jeg er på, altså fast mag og det her sigt. Det her, som jeg også er, det her samme sigt. Men hvis I har gjort det, så bare gør det og have det sjovt med det kammer. Eller, nej, det er attackments. Kammer, hvad fanden taler jeg om? Okay. Og det var sådan lidt det. Og ja, fald er meget fed. Den er faktisk rigtig fed. Skader godt. Nok ikke fuldautomatisk våben, det er jeg lidt ked af. Men altså, ellers rigtig fedt. Du kan jo få select fire. Så og hvis I ikke engang har det her spil, så vil jeg faktisk anbefale jer at købe Call of Duty. Fordi det er altså mega fedt. Men I må jo selv om. Okay, hvor er det? Nå, han døde ikke lige. Men angående... nu har jeg lige byttet ned. Nå. Kan det være Vovov eller traktor? Kan det være traktor? Okay. Kom, skriv den på. Okay, I hørte ikke noget. Det var bare min lille bror, der lige kom ud af det. Nå. Men reflekssigt, rigtig fedt. Fald, rigtig fed. Sammen, ingenting, der kan klare det. Det, der også er meget fedt i turbine, det er, at du kan komme op i sådan en sentry gun, det må se ud. Og angående den her, den er rigtig fed, hvis du nu kommer, og du skal, hvad det hedder, du skal dræbe nogen meget hurtigt, især med FMJ til, og så bare det normale sigte. Eller Kap 40 kunne du jo også bruge. Men det er lidt frit, det er lidt frit, hvad du gør. Triple kill. Okay. Frit på alle hylder. Selv bestemme.
Fald, jeg ved ikke lige, om den er god med... Hvad det hedder? Jeg kan ikke huske det. Jeg vil nok anbefale, at lad være med at sætte det på, fordi så bliver det lidt svært at sætte noget med. Rigtig fed fald. Fed bane her. Fedt spil. Så er der vist ikke noget galt. Ej, for helvede, mand. Hvad var det nu? Jeg synes bare, jeg kan komme i gang med at spille det. Og I skal nok... Nu når I starter med våbnet. Nu når I starter med... For eksempel... Ja, hvad skal vi sige? Nu kan I lige godt det her. En af dem her. Så vil jeg nok sige, at I skal starte med den der. Ej, hvad var det? Den der. Men altså, I kan bruge dem, I vil. I skal være oppe i højt level. Men fald er et dejligt våben. Altså. Seriøst dejligt våben. Der er ikke noget galt med det udover at du lige skal select fire, før det bliver sådan nogenlunde. Og hvis du så du skal nok lade være med at bruge det her sigte, ikke? Men altså, det er ikke særlig pænt. Det er kun få våben, det er pænt til. Men det er altså meget godt, fordi der kommer sådan en rød prik, hvis du ikke lige kan få øje på de onde. Det er godt, hvis man er nybegynder, man ikke er blind-agtig, ikke? Men jeg håber bare, I liker min video. Skal I vise den til vennerne? Og wow, der var en. Og så vil jeg faktisk bare sige, at fald rigtig fed. Og hvad var det? Var... Og husk at bruge fald og komme i gang med den. Yeah. Skal du ned på? Den der? Det var sådan en lille søster. Det må jeg undskylde, hvis der kommer undervejs på alle videoerne. Men altså, håber I kan leve med det. I hvert fald dræbt 15, død 14, mig død 9 var det. Men i hvert fald, ha' det godt alle sammen. Til vi ses næste gang.